velkommen her til Barcelona. Jeg er taget ned for at prøvekøre den her nye Volvo EX30, som er den billigste Volvo, man kan få i øjeblikket, men som sørme også er den hurtigste Volvo. Det vi skal se, det er, når vi så sammenligner bilens pris med det, man får, er det så i virkeligheden en Volvo, eller er der skruet så meget ned for alt det gode, at det i virkeligheden bare er navneskiltet ude foran, der er en Volvo. Følg med og se, hvordan det resultat ender. Se her, det første, man lægger mærke til, det er jo i hvert fald det ydre design, som er virkelig flot, hvis jeg skal sige det. Man synes, man har fået skabt en bil, der er moderne at se på, og som når man kigger på samlekvaliteter og linjeføring og det hele, så virker det altså som en bil, som har faktisk også mange år foran sig. Den er ikke sådan en, der lynhurtigt bliver gammel at se på. Der er mange lækre detaljer på bilen, med blandt andet baglygterne her, som er delt i to etager, og som selvfølgelig er LED-typen. Inde i bilen, der har vi altså også en fornemmelse af en helt moderne bil. Det ses jo blandt andet her ved, at der er ikke noget speedometer. Der er bare en stor skærm i midten. Lidt som man kender fra Tesla. Oppe i toppen af skærmen, der viser man hastigheden, når bilen begynder at køre. For rattet, der er knapper, som man styrer de fleste af funktionerne med. Og så har Volvo jo altså gjort rigtig meget ud af at skabe nogle materialer her, som er det, der hedder miljøvenlige, hvis man kan bruge det ord omkring sådan noget her. Det betyder, at de er lavet af genbrugte plastikmaterialer fra alt fra solafskærmning til plastikflasker, der er genbrugt. Og for eksempel modderne her, der er lavet af genbrugte fiskenet. Det går igen med materialvalget her på sæderne, som altså er noget, der virkelig skiller sig ud fra de traditionelle lædersæder, man har kunne finde i en Volvo. Inde i bilen her er der mange lækre detaljer. Vi har blandt andet skærmen selvfølgelig, som er nem at betjene. Nede i bunden af den, der har vi nogle faste funktioner, som gør det muligt at hurtigt tænde for klimaanlæg eller sædevarme osv. På den måde, der har man altså ikke behov for at gå ind i menuerne. Her midten, der er kopholder. Man kan have to ude, man kan have en ude, eller have dem helt væk. Og hernede i midterkonsollen, der har man ekstra opbevaringsrum, som gør det muligt at lige gemme de ting af vejen, som man ikke vil have, andre skal se på. Og der er selvfølgelig plads til, at ledningerne kan komme op til mobiltelefonerne, hvis man ikke sætter dem her i den trådløse oplader i midten. Bagsædepladsen, den er altså ikke det, man skal starte med at skrive hjem om, fordi der er ikke så meget af den. Det er ikke en kæmpestor bil. Og det er selvfølgelig også det, der gør, at man lige skal overveje to gange, om bilen kan løse de behov, man har for plads. Det er jo ikke alle, der har behov for at have to store voksne siddende på bagsædet. Men har man det, så er det nok ikke lige den her bil, man skal gå efter. Kigger man her på ladefaciliteterne, ja, så er der altså gummipropper, man skal hive ud. Ikke så Volvo-agtigt. Jeg savner også lige den her knap, man normalt kan trykke på for at få kablet frigjort. Til gengæld så kan bilen lade med 11 kW hjemme, med 155 kW på farten, og i topversionen kan man endda lade med 22 kW, hvis man kan finde sådan en AC-lader, der kan det. Kigger vi på bagagerummet, så kan man lige lægge mærke til, at man har lavet en ret lækker placering af knappen til bagklappen. Den sidder, så man kan finde den. Og vi har et bagagerum her, som rummer en mulighed for, at man kan have gulvet her, der kan placeres i to niveauer, så man altså enten får et dybt bagagerum, eller man kan tage det op i den øverste position, og det betyder så, at når man lægger bagsædet ned, så får man et fladt gulv. Stort set fladt gulv i hvert fald. En lille sjov ting, det er, hvis man står i IKEA og skal finde ud af, om alle ens pakker kan være i bilen, så har man lige et hurtigt overblik over, hvor meget plads er der med sæderne oppe og sæderne lagt ned. Og på den måde kan man få en idé om, man kan få plads til de her papkasser fra IKEA eller tilsvarende steder. Det er en sjov gimmick, som viser, at Volvo i hvert fald også har tænkt over hverdagen. Det har de også, når det handler om at sætte anhængertræk på den. Nu lige den her bil har det ikke, men man kan få anhængertræk, der vipper ud fra undervognen, og den bil må trække op til 1600 kilo. Så nu har vi været ude og køre den her. Vi har været rundt på motorveje, på landeveje, på snoede bjergveje. Jeg vil sige, køreindtrykket af bilen, det er på den ene side
meget komfortabel. Det er en komfortabel bil, og det er på den anden side, jeg vil sige, ikke så sportslig, som man kunne forvente, når man så, at det er en bil med masser af hestekræfter, og faktisk er den hurtigste Volvo nogensinde. Det er helt klart ikke en bil for dem, der er ude efter en lækker GTI, men for dem, der er ude efter en dejlig familiebil, så får man faktisk, hvad man kommer efter i den her bil. Der, hvor bilen skuffer en anelse, det er omkring betjeningen. Der er nogle ting, der ikke er rigtig godt lavet. Det er knapperne på rattet, de fungerer ikke helt, som man forventer, det skal gøre en Volvo. Og på den måde, der virker det altså, som om man har gået lidt på kompromis med nogle af de kvaliteter, man kender fra Volvo, fra nogle af de andre modeller, hvor de er enkle og lette at betjene. Men samlet set, så må man sige, at man får altså en oplevelse af bilen, som er okay. Det er en bil, der skal konkurrere med blandt andet Tesla Model 3 og Volkswagen ID.3 og en lang række andre biler, som ligger i den her prisklasse mellem 300 og 400.000 kroner. Og det synes jeg faktisk, den gør rigtig godt. Og det er, hvor man i særdeleshed får noget, som ganske få af de andre kan tilbyde, det er, at man kan designe kabinen ud fra ens egne ønsker. Der er en lang række forskellige sæder, farver og materialer, man kan sammensætte. Og på den måde kan man skabe sin egen personlige Volvo. Og det kan jeg rigtig godt lide. Samtidig så er det også en bil, der har en rigtig god trækvægt. Og det vil sige, for dem, der engang imellem har behov for at sætte en pontoon på, så er Volvo et rigtig godt valg, fordi den må trække op til 1600 kilo. Og det er altså ikke så mange biler, der kan være med i den liga, i den her prisklasse i hvert fald. Så alt i alt så vil jeg sige, at det er en spændende bil, det er en dejlig bil, det er en god bil, men det er heller ikke en bil, som leverer det, man forventer en Volvo gør, når man er oppe i de større prisklasser. Og det vil sige, populært sagt, så får man her, hvad man betaler for. Man får en Volvo, men man får ikke en Volvo, som man kender det, når vi snakker de biler, der koster, lad os bare sige, over 500.000 kroner. Så man kan sige, at der er givet kompromis på en del af oplevelsen, men der er stadig holdt fast en stor del af de grundlæggende værdier, som man kender fra Volvo. Mere om det, når vi kommer til at teste den, når den kommer til Danmark i begyndelsen af 2024.